Når man er nisse, må man være en drillepind. En lille pille frække drillenisse. At drille er jo tegn på, at man er nisse sin. Så længe det er nisse drilleri. Salt i mælken. Og sæbe på kækken. For eksempel en god idé. Ris på puden. Og risen rød puden er også godt. Altså hvis man vil drille. Når man ellebille driller på nissevis, så må man ikke gøre nogen skade. Nej, det skal være skæg og sjov og naturligvis. Kun vask ægte nissedrilleri. Lim i huden og pletter på duen. Så er man morsom og ikke grov. Smør på stolen, der ender på kjolen, er så sjov. Men det bør man nu ikke. Men ellers kan man da gøre lige, hvad man har lyst til, bare man husker at drille.